Hvad skal jeg snart have en ny fjernsyn? Hvad? Skal du have noget til? Nå, det kunne da godt være, at han lige skulle have nogle gule ærter. Har vi ikke. Nå, men så skal jeg bare have et stykke wienerbrød. Hep. Jeg vågnede en morgen ved, at jeg kom til mig selv. Yep. Jeg vågnede en morgen ved, at jeg kom til mig selv. Så da jeg havde været på toilet og trak nier, så faldt de cisternen i fra væg. Ja, kuren hun blev godt nok lidt sur, men nå ja, hvad sket? Så faldt det garageport lige ned oven i tagoverfjat. Yep. Så faldt det garageport lige ned oven i tagoverfjat. Så kom jeg til at køre lige ud i Brugsmand. Og Brugsmand blev godt nok lidt sur, men nå ja, hvad sket? Så kommer jeg hen over arbejde. Så er fabrikbrand ned. Hold ja, nå. Yep. Så kommer jeg hen over arbejde. Så er fabrikbrand ned. Nå, men jeg kører stille og roligt hen på arbejdsformidling. Men der er ikke noget arbejde at få. Jeg tøgte noget, de var lidt sure, men nå ja, hvad er sket? Så kommer jeg hjem i køkkenet. Der lader en seddel fra min kuren. Yep. Så kommer jeg hjem i køkkenet. Der lader en seddel fra min kuren. Farvel stod der. Nå, men jeg kunne godt trænge til en øl. Så jeg lukker køleskab op. Men der er ingen øl. Og det var noget skidt. Var der ingen øl? Der var ingen øl. Sikkert er noget lort. Jeg har flået køleskabsdør og rådet det hele igennem, men der var ingen øl. Der var kun spegepølse, leverpostej og kernmælk. Italiensk salat og feta, ost og nogle gamle bløde agurker. Nej. Og helt ind i en hjørne, og der lå der en stykke sylt, der havde laget det hele siden jul. Men der var ingen øl. Var der ingen øl? Der var ingen øl. Sikkert er noget lort. Ingen øl. Ingen øl. Ingen øl. Lort. Øl. Lort. Øl. Lort. Øl. Lort. Øl. Lort. Åh nej, åh nej, åh nej. Der var ingen øl. Åh nej, der var ingen øl. Åh nej, der var ingen øl. Der var ingen øl.